Og så skal det handle om noget ganske andet, fordi forargelsen var rimelig stor, da seksolog Joan Ørting tidligere på året fortalte, at hun havde taget sig en elsker med sin mands accept. I går aftes, der stod Joan Ørting så for første gang frem sammen med sin elsker Alex i God Aften Danmark her på TV2. Her til morgen har vi så valgt at invitere Joan Ørting sammen med sin ægtemand Carsten Islington ind. Godmorgen og velkommen til jer begge to. Tak. Tak. Carsten Islington, vi begynder hos dig. Hvordan fik du at vide, at din kone havde taget en elsker? Hun ringede simpelthen, og jeg gik hjemme på gården, og så ringede hun bare. Og så, det er jo det, der jeg godt kan lide, Joan, hun er så ærlig. Hun er så ren, hun bare ringer, hvis hun vil noget. Og så spørger hun simpelthen bare. Så spørger hun, om hun godt må være sammen med ham fyren, hun gerne lære tantra. Og så tænker jeg lige et øjeblik, og så tænker jeg mig om. Og jeg har aldrig nogensinde holdt på jorden eller holdt fast i den. Jeg har altid sat den fri. Så sagde jeg, ja, selvfølgelig. Slå håret ud. Carsten, hvordan havde du det umiddelbart efter den her samtale? Var det bare sådan, nå ja, det var bare endnu en telefonsamtale i rækken med Joan, eller hvad? Nej, der er jo ikke så mange af den slags. Det var første gang. Første gang, ja. Mm-hmm. Ja. På 8 år? Ja. Nå, jeg havde det fint nok, for det, jeg tænkte, det er jo det, vi er. Altså, det er jo, vi er sådan frie fugle, og jeg har jo også selv frihed, og jeg kan jo gøre, hvad jeg vil, og ja, det gør jeg også. Og det er en del af vores udvikling, og Jorden er en udviklingsnørd. Altså, i alle de 8 år, jeg kendte Jorden, så bevæger hun sig hele tiden, uden tiden bevægelig, uforsigelig, og jeg giver hende lov hele tiden. Men Jorden, selvom man ved jo også godt, når man ikke er gift med dig, men når man sådan har fulgt dit liv og din gøren og laden, at du selvfølgelig er en meget frisindende kvinde, men alligevel er der jo et stykke vej til så lige pludselig at lukke en elsker ind i sit liv, og samtidig sige det til sin mand og få hans accept. Ja. Hvilke tanker havde du gjort dig, inden du ringede til Carsten og sagde, hør her skat, Alex han ligger her ved siden af, jeg kunne simpelthen godt tænke mig at bruge natten sammen med ham? Ja, det var faktisk det, jeg sagde. Stort set. Der går ikke mange tanker igennem mit hoved. Mere det der hed, jeg kan ikke rigtig gennemføre det her, med mindre at Carsten ved det, og vi har aftalt det okay. Ellers vil jeg ikke nyde det for et dårligt samvittighed. Så men var du ikke bange for at sove ham? For du vidste jo ikke, hvordan han ville reagere dybest set. Jeg er ikke bange for at sove ham. Det er jeg ikke. Det kan han godt klare lidt at være. Jeg er ikke bange, fordi han kunne sige nej. Altså, vi kunne tale om det jo ikke. Hvis det virkelig gjorde ondt i ham, ville han jo have sagt nej. Men Joan, det der er mellem dig og Alex, det er jo ikke bare en tilfældig fløjt. Der er faktisk følelser i det her. Jeg synes lige, vi skal prøve en gang at se et klip fra, da du og Alex gæstede God Aften Danmark i går. Do you love each other? Yes, I love you. Love you too. Yes. It's so boring if there's no love. Yeah. So of course we love. How long are the two of you going to stay together? Do you talk about that? I think long time. We haven't put future on, but we have so much we can do together. Not only sex, but we can also teach in sex. Og det er jo så altså den meget omtalte, og den rigtige vel at mærke Alex fra Australien. Der har været skrevet lidt forskelligt om alle mulige andre Alexer, som så ikke var ham. Carsten, hvordan har du det med, at det her ikke kun er sådan kropsligt sex, men der rent faktisk også er følelser indblandet, og Jorden elsker Alex? Jamen, der skal jo være følelser indblandet, så er det jo fuldstændig overfladisk. Hvis det er helt overfladisk, så er det ligegyldigt. Så vil jeg først blive bekymret. Så er det jo bare om at gå ud og få sex alle mulige steder. Men det jeg vil jo tænke, altså hvis min kone kommer og sagde til mig, hør her, jeg elsker altså en anden, og jeg har endda sex med ham. Ikke at jeg ikke elsker dig også, men altså... Jeg elsker ham mest. Jeg gør det også for Carsten og jeg. Altså vores skyld til sammen. For jeg synes her i sommer, der manglede jeg noget inspiration. Jeg kunne mærke sådan, sexlivet, det begyndte at blive sådan lidt kedeligt efter de her mange år. Altså ikke fordi der er noget galt med nogen af os, men jeg havde brug for inspiration, og sex har brug for inspiration. Og så gik jeg ud, eller jeg læste en bog om tantra og spirituel sex og så videre. Og så mødte jeg Alex, og så var det altså, jeg tænkte, nu hopper jeg på toget. Nu har jeg mulighed for at få den inspiration og bringe den hjem til vores forhold. Men Carsten, hvor går din grænse? Hvor tænker du som ægtemand, nu stopper festen? Det her vil jeg faktisk ikke stå model til. Jamen, jeg tror aldrig, det kommer til at gå helt galt, fordi vi kommunikerer jo, vi taler utrolig meget sammen. Det er jo en af de der værdier, som vi fandt hos hinanden. Så alting er åbent, og vi taler hele tiden, og vi mærker hinanden. Altså, der er ikke nogen, der bevæger sig længere væk, end den anden forstår det. Og vi er jo soulmates. Ja. Ikke? Da vi mødte hinanden, er det jo noget, vi skulle ikke have børn sammen, eller det er jo ren kærlighed. Vi er jo sammen med kærlighed. Ja. Ellers var vi der ikke. Lad os lige prøve at se et andet klip fra God Aften Danmark i går. I blev spurgt, du og Alex, Jorden, om Carsten han skulle inviteres med i jeres seng på et tidspunkt. Lad os lige prøve at se det klip. What about the three of you together then, when you are so free in... now you do like that. No, it's not. I mean, it's not a logical. I don't know. I don't think so, but who knows? Alex ved det ikke rigtigt, men som han siger, hvem ved? Gør du, Carsten? Har du lyst? Vi har siddet og haft sjov med det, og vi har jo siddet og vi har også været ude sammen med Alex sammen og spise sammen. Altså, jeg var da ikke udelukket. Altså, det er ikke personen eller kønnet.
Jeg kan godt lide Alex, han er fuld af energi, og det har samme energi som Jorden. Og det er jo det, jeg forelsker mig i. Det, jeg forelsker mig i dengang også. Altså, jeg var da ikke udelukket af. Jorden, altså særligt i de her julefrokostmåneder. En ting er, at I to kan håndtere det her sammen, men du har måske også et andet forhold til seksualitet og sex, end så mange af os andre har, fordi du lever af at beskæftige dig med emnet. Ja. Men er det muligt for andre, tror du, at få noget ud af den konstellation, som I tre har lavet sammen? Nej, ikke absolut. Man kan sige, det er den måde, vi søger inspiration på. Ikke? At det er jo ikke noget, at det er ikke for alle at gøre det på den måde. Man kan også tage et halvt år til ud at rejse, eller tage til London, eller gå ind i en erotisk forretning, eller til en fræk film, eller tale om sex. Det er helt bare der at få samtalen i gang. Og det her, vi har gjort, det er jo altså, med at gå ind i medierne og sådan noget, det er jo også bare for at få samtalen i gang omkring sex, fordi det er det virkelig vigtigt. Fordi det er jo også skabt en ret meget debat og røre det her. Det må man sige. Det vil sige, der er jo noget i det, der er brug for, at vi taler om, hvordan holder vi gnisten ved lige. Og det her, det er jo bare en måde, at vi kan få i gang i det i vores sexliv. Jeg har bragt tantraen hjem i vores eget sexliv. Men Jorden, jeg er nødt til at afbryde dig. Hvordan foregår det sådan rent praktisk? Jeg står bare og tænker, er det sådan noget, som I har en aftale om, at det er okay, Jorden besøger Alex en gang om ugen, eller hvordan? Nej, vi har ikke nogen regler om det. Altså, når så nogle gange er i København, så ser jeg det, og så Karsten er mest på Langeland, og så ser jeg mest Karsten. Vi har ikke nogen regler. Vi har tillid til, at tingene går, som de skal. Karsten, jeg skal bare høre dig her til sidst. Nu har Jorden jo altså fået en elsker. Kunne du også finde på at tage en, hvis du havde mulighed? Nu får jeg næsten alting fra Jorden, for det er jo sådan en smuglende pige. Men det er klart, hvis jeg lige pludselig får lyst til et eller andet, og jeg møder en, som kan give mig noget, som jeg gerne vil bruge, og kan lære af, og måske bringe med hjem, jamen så vil jeg da det. Ja. Det er klart. Og Jorden står bare og nikker og siger ja, som var det mest naturlige i verden. Det er det faktisk. Tusind tak, fordi I ville komme, og tak for besøget. Tak.